Server 7. 17 mener jeg. 17. Som I kan se, så er jeg meget bedre end Gabriel. Joho. Jeg kommer her. Nå, snart du ind i en igen for tredje gang, eller hvad? Det kan være, det går helvede til, og så kan det også være, at vi vinder. Vi vinder for det meste. Nej, jeg bliver noget, hvorhen er du det? Ja, jeg kan se dig. Ja. Undskyld. Skal jeg nok? Han skadede mig kun én gang. Ja. Det var alt for let, det der. Han slog mig kun én gang. Han må noob. Lille knop. Her, der er en her. Skal jeg bare lille bitte busser nu skal du dø. Jeg fandt seriøst ikke, hvordan folk kan være så noobs. Godt gik ham. Jeg skal lige have op og det er min jernplatform. Okay, stop. Ja. Sådan, dejligt. I skal bare lige vide mig, gav vi seriøst overpower. Det har I selv lige set. Jeg fik lige en på lethed, der var meget bedre end mig selv. Her gav sko. Men vi er cirka lige gode stadig. Undskyld. Måske skal jeg begynde at bruge det. Hvorhen er der en lille knop? Jeg kan sgu ikke se ham. Hvor fanden der? Der. Godt, kom. Hvor fanden kom jeg? Her. Jeg hopper over den. Okay, du bliver dernede. Jeg går bare hen til ham nu. Bare bliv dernede. Er du allerede over på ham? Jeg er snart. Bare prøv at blive dernede. Det kan være, at jeg slår ham ned, og så kan du nakke ham, når han kommer ned. Hvad fanden? Han er der sgu ikke mere. Ja. Der, jeg er her. Og en pind. Den er der. Du løber den forkerte vej, G. Jeg kommer derop hurtigt, så.
har 2 jernspær til at ske. Sig hvis du er nede i vand. Jeg hopper snart på. Hvorhen var han? Hvad skal du? Ja! Hvor fanden er der en lille knop, jeg kan nakke? Okay, ved du hvor der er en knop? Hvad for net? Nå. Er den her vej? Hvad for en vej? Den her vej. Der. Er han tæt på nu? Der. Hvor fanden? Han var sgu lige her. Er han heroppe? Hvad for en bro? Jeg kan sgu ikke se nogen bro. Der. Jeg er ikke bange for sådan en lille noob som dig, mand. Jeg håber bare, du dør af strålen. Hvor er den lille fucking noob? Når han bliver plukket efter dig. Jeg er sgu ikke bange for de her stråler. Selvom jeg løber lige ved siden af dem. Kom her, din noob, mand! Jeg er en, der bander meget skidt bare lige det. Kom her. Godt være, at du tror, jeg ikke er efter. Vær lige her! Lige bagved dig, mand. Det kan godt være, at det ligner, at jeg hacker, men det gør jeg ikke. Ja, jeg kan bruge det, hvis jeg vil. I må godt anbefale os til jeres venner, hvis I vil. På grund af, at vi er virkelig sindssygt. Kom og skud, mand. Sådan. Lille fucking noob. Havde han ikke nogen bedre sko? Ej, det er for dårligt. Så har jeg lige gået efter sådan en noob på grund af. Jeg har ikke nogen bedre. Er der en, der er bedre end mig? Hvorhen er han? Er han inde på midten? Hvorhen er de så? Jeg kan ikke se dem. Hvor fanden er de? Hvorfor er der så mange fucking køder her? Hvorhen er I, lortekøder? Godt. Der har du! Din fucking lille noob, mand. Nej, jeg skulle slite den. Nej, den skal ikke. Jeg kender ikke nogen af jer, mand. Ej, hvorfor fanden kaster I TNT over til mig? Jeg går hen og nakker den sidste, når de er færdige med kamp.